Hej, jeg hedder Anders Svenning Jensen og arbejder her hos John Fransen i Hobro, din lokale og aktive ejendomsmægler. Jeg er uddannet ejendomsmægler og har arbejdet i branchen siden 2008, hvor jeg står for salget af alle typer fast ejendom i Hobro og omegn. Du skal kontakte mig, hvis du ønsker en mægler, der brænder for det, han laver, og sætter nære i at føre dig trygt og sikkert igennem din bolighandel. Du er velkommen til at kigge ned i butikken her på Adelgade, eller kontakt mig på telefon eller mail. Vi taler til.